Ja, så fisker vi på Bornholm, og det er, som min søn har sgu vendt kasketten forkert. Og han er ved at have en laks på. Bo, nu skal du spole stille og roligt, og så skal du pumpe den ind. Du ved jo, hvad din far har lært dig. Han er der altså den klogeste. Og sideplanerne er udløst. Der kommer laksen derude. Bo, pump den ind. Tak for det. Det er da rart, der er lidt respekt og spore endnu. Så siger det slam, så får jeg halen lige i smasken. For nu er jeg blevet sur, lille dreng. Men han bliver god igen, når han ser laksen. Og vi har jo det fantastiske vejr. Vi ligger herude for Hammer Odde, og solen skinner. Der er en lille smule krusninger på vandet, men det er nu ikke rigtig galt. Nå, lige omkring en halv meter, får vi at vide. Og nu kommer den derude. Vi håber så på, at den måske lige kunne stikke snuden ovenvand, så vi kunne få et lille billede. Ja, nej. Lad os så se, at jeg afbryder optagelserne for et øjeblik. Og Niels han kæmper. Nu tager jeg stangen, så kan Bo kæmpe lidt med. Fordi nu fighter den rigtig godt ned i nettet. Den er flot. Den er flot. Min dreng han er glad. Ja. Prøv nu at se, det er en laks. Det er der i hvert fald en 10 plusser. Vi får lige resultatet om det. Vi afbryder herfra. Og min søn han kæmper jo stadigvæk. Der fik den en. Den har voldt ham store problemer. Og for helvede. Har godt nok heller ikke tømmer, men den fik da et slag.